Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Her i år 2022, der har FAF Symaskiner 160 års jubilæum. Helt tilbage i 1862, der var det Georg Max FAF, der opfandt de første FAF Symaskiner. Og mange kan sikkert huske udseendet af de her gamle, næsten panserværns tunge FAF Symaskiner. Udviklingen igennem tiden har været fantastisk, og der har altid været fokus på høj kvalitet på FAF's symaskiner. Vi har været igennem en masse forskellige modeller igennem tiden og udviklingen, og blandt andet tilbage i 1985, der sad jeg på en messe og demonstrerede FAF 1471. En af de mest solgte modeller, som mange måske kan huske i den mørkebrune farve og med en fin sømudvalg og med overtransportør på. Overtransportør har været FAF's brand ting i mange, mange år, og gør jo bare, at man får en perfekt stoffremføring. Her i løbet af 2022, der kommer der forskellige aktiviteter, fordi der er 160 års jubilæum. Første skud på stammen er denne her Ambition 635, og i en super smuk rosa farve, rigtig i tidens ånd, er denne her maskine lavet. Den er bygget på en platform, som svarer til Ambition 630, men er blevet opdateret på nåletråderen. Nåletråder har jo været på maskinerne igennem rigtig mange år, men den er altså blevet endnu nemmere at bruge. Når man skal tråde nålen, så kører man tråden ind i den lille slis. Her skærer tråden af, og så tager vi fat i håndtaget herude på siden, og så bliver nålen trådet med et tryk herude, så man har ikke hænderne indenforan, når man bruger nåletråderen. Super effektivt, og en af de gode features på denne her fine Ambition 635. Og ud over den smarte nåletråder, så følger der 5 bonus trykfødder med. Det er de mest solgte ekstra trykfødder. Usynlig lynlås, perspoleringsfod, tittekant hedder det også på dansk, en smalkantefod, en snor, skråstreg lisefod og en åben tå applikationstrykfod. De er simpelthen med. Det er trykfødder for godt 800 kroner, der følger med ved købet af Kvilt Ambition 635. Du kan se meget mere om maskinen. Dorte fra FAF har lavet en super god gennemgang, og den linker vi til på Stof & Sy under produktet FAF Kvilt Ambition 635. Så hold øjne og ører åbne, der kommer til at ske nogle forskellige aktiviteter her i jubilæumsåret 160 år for FAF.